Jackson. Press reference transfer. Send request. Okay, go. Go ahead. Går du nu? Ja, jeg har selv det. Ja. The battery. Okay. Left. Nu skal lige give ud. Jo, tak. Det gjorde heldigvis ikke. Jeg havde sindssygt meget lyst. Jeg brugte hele aftenen på at overveje, om jeg skulle gøre det. Ja, det gjorde det.
høj grad. Det er langt på hende. Og en hverdag. Hvad er det? Ja, det var sgu... Så meget arbejde. I know that. Ja. Er det glemt? Altså ikke noget sindssygt lækkert. Ja, hvad er det glad? Jeg havde den gamle viden før, så lå den op knækket, så det blev sådan noget. Det var jeg bare nødt til at sige. Vi fandt også bruger det i livet, og man kan finde ud af det. Hvor er det nu størrelse? Nå, så måtte du det. Jeg har også den gamle nede, den der firkant. Nå. Har I været på det der? Hvor siden er der sådan noget? Ja, hvor det er. Okay, kan I... Det vidste jeg faktisk ikke, og jeg har været springende ind i min telefon. Og dem du ikke, du siger, dem kender jeg, så slukker du for, så sletter man den. Og så har man den her ansigt for, det får jeg nok lidt for. Man kan bruge... Den her er lille, det er ikke så. The C-word. Okay, wait. Ja. Men min gode ven, han sad bare og kiggede på tutorials på nettet. Han kan se mere end mig. Kom lidt efter. Jeg mener det er, fordi vi husker kun det, vi bruger. Ja. Man kan lære det på kurset, som kursuslederen har valgt, man skal kunne. Men hvis man ikke bruger netop de værktøj, Okay. så er man det. Action. Go. We start from beginning. No, go ahead. Go ahead from here. No, go ahead from here. Okay. Opstation. Vi kan ikke sidde og memorize alt det lort, ikke? Nej. Bare det, Det er rigtig smart, faktisk. det er så smart. Det er så smart. Og så skal du slet ikke tænke på det. Fordi de kommer bare ind. En gang imellem skal du bare ind og tjekke din podcast. Ja. Og se, om der er kommet nyt. Og så står man, hvad det er. Og så, ja, de ligger der bare inde. Det er smart. Og så sidder man der i bussen og siger, hvad skal jeg Wait. lave næste 3 kvarter? Ja. Så kan vi lige catch up på sig. Ja, det er smart. Og det er faktisk helt utroligt. Sådan nogle små Okay, specifikke press back. diagnoser, de fortæller, at vidste du, at der er en genvej ind under læres, det er faktisk nok, at I fik 2 gratis udgaver. Det er glashæld, er det ikke det? Wait. Can you cut it? Læres, det er også faktisk. Press. Det er ikke